Halløj, så er det bare i gang med at lave selve dressingen til vores kødboller. Og det hedder Nam Jim. Og det vi skal bruge, palmesukker. Du kan også købe noget, der er ligesom honning. Nu havde jeg kun lige det her. Tamarin. Vi skal bruge 100 gram tamarin, 300 gram palmesukker, 300 gram almindelig sukker og 100 gram chili. Og så skal vi faktisk bruge syltet hvidløg. Men det kan jeg simpelthen ikke få fat i. Det er udsolgt her i Odense, så I har det nok alle andre steder. Så vi bruger noget eddike i stedet for. En lille bitte smule eddike. Så lad os bare komme i gang. Vi starter med at riste vores chili på en pande, så de bliver mere mørke, altså nærmest faktisk sort. Og så maser vi det til chilipulver. Så kommer vi vores chili. I kan komme mindre chili, hvis I ikke vil have det er så stærkt. Men jeg elsker, at det er stærkt, fordi det er stærkt, det er sødt og det er surt. Jeg bruger handsk, fordi det er simpelthen så stærkt, det her chili er her. Så er vi klar til at komme det hele, og det hele skal bare i gryden. En deciliter vand. Palmesukker. Almindelig sukker. Og så skal vi til at lave vores egen tamarin. Man kan købe dem i klumper som det her. Tamarin er en frugt. Ja, og et krydderi faktisk. Man bruger det til rigtig mange forskellige ting. For eksempel pad thai er der også tamarin i. Men I kan købe dem færdiglavet. Eller så kan I lave dem selv som her. Så tilføjer jeg bare lidt varmt vand, og det skal vi bruge 100 gram af. Og det er altså bare varmt vand, og så skal det lade stå og trække lidt, og så skal vi bare masse det hele sammen. Så bliver det sådan saft, eller nærmest, hvad kan man sige, sådan puré-lignende. Så jeg kommer tilbage. Kommer du lige til kameraet? Hej hej! Hvad er det, du har på munden? Jeg tørrer mig. Skal jeg tørre dig? Ja. Ja, lad os finde en klud. Tilføjer vi 3 teske salt. Ej, det må være rigeligt. Så blev de færdige. Uha, det dufter stærkt. Så er det tid til at mase chilierne. De behøves ikke at være så fint. Ej. Så er de ved at være sådan rimelig fint. Det er virkelig stærkt. Ja. Så er det tid til at mase vores tamarin. Så der kun er kødsaften i sovsen. Så blev vores tamarinpuré sådan rimelig fint. Så lad os se den. Får vi sidde det hele igennem. Så tilføjer vi vores tamarin i. Og bare det hele. Vores chili. Det bliver spicy det her. Og så lader vi det simre indtil det hele er smeltet. En lille smule eddike. Så tror jeg det nok. Jeg kan lige få lidt mere. Så. Så har jeg lavet en jævning, så lad os komme det i, og det skal bare røres rimelig godt. Ej. Så blev sovsen klar. Prøv at se, hvor tyk det er. Det er jo perfekt. Nu får de lov til at køle af, og så kommer de i en bøtte. Og så bruger jeg det bare, når det er, jeg skal
skal spise det med kødboller eller noget andet. Så kom sovsen over i en skål, og så tilføjer vi vores koriander, når vi skal spise den. Eller så gem den uden koriander i køleskabet, det kan være cirka en måned. Gør jeg da heller ikke. Gør jeg? Nå. Halløj, nu fik jeg endelig fat i min syltede hvidløg. Det tog lidt tid, men jeg havde reserveret det i vores asiatiske supermarked, så hun havde lagt den til side for mig. Det kommer I bare i. I sætter det til at koge igen, og så kommer I bare det her i, og der skal cirka 100 gram væske og 2 hele hvidløg i. Den chopper I bare i skiver eller halve. Det er bare til pynten. Så jeg håber, I kunne bruge opskriften.